Hvad er danskernes fordomme egentlig over for indvandrere? Først vil vi, 2 etniske danskere, gå ud og stille et spørgsmål til nogle tilfældige for at undersøge det nærmere. Ja, hvad skal man sige? Hvis rent statistisk set, så mener jeg, at den ligger på nogle 20%, men det har nok også noget at gøre med, hvad folk egentlig ved, men hvor meget ved vi om organiseret kriminalitet den dag, vi har i dag? Så 20%? Ja, 14%, så det er tæt på. Sådan på, ja. Du er ikke overrasket over antallet? Nej, slet ikke egentlig. Taget betragtning af, at det samfund, de kommer fra, er mindre udviklet, end vi har i vores, så de er vant til helt andre normer, når de først kommer op. Det vil sige, det sidder fast i deres opdragelse fra deres forældres side af. En femtedel måske. 60%. Det er 14%. Nå. Hvorfor tror du cirka det er det? Fordi der er... det er ikke fordi, der er noget ondt mod indvandrere, men jeg tror, det er fordi, der er mindre af dem, at der er flest danskere. Eller noget i den stil. Men det går an på, hvilket kvarter du lever i, selvfølgelig. Det er 60%. Fordi jeg har i hvert fald oplevet, at jeg er blevet røvet 2 gange, og det var jeg indvandrer. Så det er derfor, jeg tror det. Jeg tror, at procenterne er lige høje for indvandrere og for hjemmeboende. Jeg tror ikke, der er sådan super meget forskel. Jeg ved det ikke. Jeg håber ikke, der er forskel. Det vil være ærgerligt. Jeg tror lidt, det er medierne, som gør, som ligesom farver påvirkningen af, hvad folk tror. Vi er så de 2 muslimske danskere. Og vi vil stille det samme spørgsmål og se, om vi får de samme svar. Jeg tror, det er 40%, fordi at... jeg ved ikke, jeg tror, det er både medierne. Man får mange fordomme, og man ser alle de her etniske, danske indvandrere gå rundt og lave ballade. Jamen, jeg siger 40%. Yes. Det er faktisk kun 14%. Ja. Nå, men... Hvorfor tror du, at det er 40%? Jamen, nu tager jeg for al kriminalitet i hele Danmark. Ud fra, hvem er hvad, og hvor og hvorfor, ikke? Altså, hvem er muslimer? Det er jo ikke alle anden etnisk herkomst, der er muslimer, vel? Men de bliver regnet over en kamp. Ja. Yes. Så ud fra det første spørgsmål, jeg får, så er det lidt svært for mig at svare rent generelt, for jeg aner ikke, om du er muslim, eller om I er kristen, eller om I er jøder, eller hvad I er. Vel? Ja. Så ikke spørg det. 20%. 20%? Ja. Ja, det var et meget godt gæt. Det reelle svar er 14%. Nå, okay. Så det var meget godt. Det var meget tæt på. Så, men hvorfor tror du, at det ikke er så meget? Ja, det ved jeg ikke. Det er det, man læser i avisen og sådan noget.